Hej og velkommen til endnu en episode Ark Survival Evolved The Center Map her ind på Comkeen server. I sidste episode skete der noget fantastisk. Vi fik også et nyt medlem til familien, og det var helt crazy. Jeg synes faktisk selv, at det blev et ret fedt afsnit, og jeg synes faktisk jeg er faktisk en lille smule glad og stolt af mig selv, men jeg synes faktisk, det var ikke særlig nemt, skulle jeg helst at sige, at tæmme og fange den her giganto på den måde, og man har bare mega mange nerver på. Jeg har skruet lidt ned for grafikken igen, fordi jeg ved ikke lige helt, hvad jeg synes. Altså, jeg synes, det ser vildt godt ud med det nye, men der er nogle ting i det, som jeg ikke, som jeg lige skal se, om jeg vil vende mig til. Og jeg er på ferie, når du ser det her afsnit, så ja. Så det roder jeg med, når jeg kommer tilbage fra ferie, hvor jeg sådan ligesom kan reagere på, også hvad I synes. Nu er vi tilbage igen og kører den her episode fuldstændig med de gammeldags, kan man sige, settings, hvor jeg ved, at tingene bare spiller 100%. Og vi skal i hvert fald også lige have sagt hej til Obi-Wan. Men jeg tror egentlig, at jeg har fået placeret vores giganto lidt for langt væk fra basen, så skulle vi ikke starte med at få hentet ham. Jo. For et par afsnit siden, der byggede jeg jo den her stald. Jeg fik ikke lige sat skilt op, men jeg har tænkt mig, jeg kaldte det for Dino-motellet. Det er Dino-motellet, der står her. Det kunne selvfølgelig være, at man lige skulle åbne op, så folk også føler, at de er velkomne til at parkere derinde. Jeg har overvejet, om jeg skal bygge et autofeeding, en madkasse til det. Og det kan godt være, at jeg gør det, men hvorfor løber jeg egentlig? Men det har jeg ikke fået gjort endnu. Og det er heller ikke noget, vi lige står og skal bruge helt vildt. Hvad sker der her? Nå, prøv lige at se her. Ej. Det er altså rigtig, rigtig dumt. Det er rigtig dumt, skildpad, at tro på, at du har en chance. Men så, nu kommer de. Nu kommer de rigtig mange. Prøv lige at se, det ser helt vildt fedt ud, hva'? Ja, den kan alligevel tåle nogen, hva'? Det er egentlig lidt spændende, fordi de her 12, de skulle altså kunne tage en giganto, men spørgsmålet er, om porten står for meget i vejen. Fordi lige nu er der ikke 12, der skyder på, og det burde der faktisk være. Den er færdig, den er så meget toast, den her. Men det er ikke fordi, det er noget problem. Den kommer aldrig nogensinde frem. Men jeg er lidt bange for, hvis en giganto kom fra den her vinkel. Så tror jeg måske godt, jeg kunne få et problem. Det tror jeg måske. Jeg er ingen tvivl om, hvis den kommer lige forfra her, så er det ikke noget problem. Ja, der døde du. Så kan vi da lige tage pels der engang. Ja. Det er ikke fordi, jeg har brug for ret meget af det, du har. Men keratin, den kan vi i hvert fald godt bruge. Tror jeg. Måske til et eller andet. Jeg ved det faktisk ikke rigtigt. Jeg ved ikke, om jeg overhovedet har brug for det. I don't know. I don't care. Nå, men vi har vores ven stående hernede, og det er fordi, jeg flyttede ham lige lidt, fordi jeg de sidste to episoder har været sådan lidt blandingsoptagelse, hvor jeg har optaget noget den ene dag, og så noget den efterfølgende dag til begge episoder, og det betyder også, at jeg blev nødt til at flytte, da jeg byggede den der. Hvis I har været rigtig opmærksom, så da I så afsnittet med gigantoen, der var standen der ikke, men den havde jeg bygget i episoden før, men det er fordi, at jeg har optaget noget, inden jeg har. Okay, kom du med, eller hvad? Den står garanteret stok nu. Fordi jeg bygget. Det er blevet sådan lidt, på grund af det her ferie her, så er det blevet sådan lidt, ja, du står der og stok. Du er så hjælpeløs, det er helt utroligt. Vi skifter lige i pikker. Lige værd med at træde på mig med de der fødder der. Hold da op, mand. Hold da op. Giganto, på plads. Husk, vi er buddies. Det er faktisk best buddies. Det var vi ikke på et tidspunkt. Der var vi ikke best buddies. Men det er vi nu. Prøv lige at se engang nogle fødder. Den er bare vanvittig. Den er så vanvittig, den her. Du er så vanvittig. Du burde slet ikke være i det her spil. Sådan der. Jeg tror ikke, du skal tættere på kanten, fordi du drejer jo. Du skal jo have et halvt arkmap for at kunne dreje rundt. Altså, det er jo ikke lige det. Hvis man skal stikke af for sådan en som dig, så skal man bare have et hurtigt dino, som kan dreje skarpt, fordi så har du ikke en chance. Men den er sindssygt hurtig. Den er så vanvittigt hurtig. Altså, den kan følge med Angry Bird, selvom den flyver max speed, så ingen problemer.
ingen problemer for Dino her med at følge med. Det er jo helt crazy, altså. Nå, men episoden i dag, der skal ikke bygges. Det er sådan lige umiddelbart i hvert fald ikke min plan. så er det fordi, der er noget, der falder ned. Men vi skal lige nogle ting, vi skal have fikset her, ikke? Så vi skal lige over og se, om vi har nogle æg. Jeg har været inde et lille stykke tid nu. Hvorfor løber jeg rundt med en hak i hånden? Det er jo ikke nødvendigt. Det kunne godt være, at jeg kunne blive belønnet. Nej, det kunne jeg ikke. I har ikke lyst til at lægge æg, men vi kan da give jer lidt levels, når vi står herinde alligevel. Hold da op, vi kan give jer mange levels. Det er godt. Vi skal snart have tæmmet nogle æggetyve. Jeg ved faktisk ikke, hvor meget jeg når at tæmme mere inden min ferie. Men jeg har snakket med, og jeg gider ikke lige, hvad resten af jer. Det er fuldstændig ligegyldigt. Hvordan ser det ud herinde? Vi har stadigvæk spark powder, for vi har mange æg. Ja, super. Kibble, dodo, kibble. Det kan man bruge til alt muligt. Delfiner og sådan noget der. Fik vi lige en refill der. Lad os løbe herop og se, om hvordan det ser ud. Har vi nogle æg heroppe? Der er i hvert fald en masse tyrannodons her. Men ikke så meget som et æg. Jeg ved heller ikke, hvor mange af dem, der rent faktisk kan lægge æg. Jeg ved ikke, hvor mange. Discovery, kan du lægge æg? Det kunne du egentlig godt. Hvorfor gør du det så ikke? Hvad skal vi give Discovery? Altså, Discovery er i virkeligheden en, som jeg egentlig næsten ikke engang gider at bruge tid på. Jeg har overvejet med at skulle have en level 150 Tyranodon. Det er ligesom om, at spillet ikke er registreret. Jeg faktisk kan være på et lille stykke tid. Nå. Mærkeligt. Ingen æg. Nå, men så må vi lade være med det. Hvordan ser det her ud herinde? Hvor meget har vi? 63. Ja, vi skal bruge en masse narkobarrels. Det kunne være, at jeg skulle se en gang, om der er kommet noget på min marker her. Det må man sige, at det er der. Vi skal have lavet en masse narcotics. Fedt, fedt, fedt. Og så kan jeg se, at jeg skal også have fat i noget gødning. Så. Og det var kartofler. Det får vi ikke så meget narkotik ud af. Men ved I hvad? Jeg får lige tjekket alle mine marker for narcobarrels og få sat det i gang og få givet de marker, der trænger til noget gødning. Og så er jeg tilbage lige om lidt. Og jeg er tilbage igen, og jeg har lige været inde også og se, hvordan det går med vores biler. Og jeg kan ikke huske, at det var det der med, at jeg ville godt have, at de kom til at hedde The Beatles. Der var en, der foreslog The Beatles. Den her popgruppe eller rockgruppe, der var meget, meget berømte, som spillede i 60'erne og 70'erne. Og så har jeg bestemt mig for, at så skulle det være navnene for de her. Og nu kan I se, at vi har en Paul, og vi har en Lennon, og vi har en Ringo Starr. Han hedder bare Ringo. Så mangler vi faktisk bare en, nemlig en Harrison, men de andre har omdøbt nogle af deres. Vi skal godt lige have en tre biler mere, faktisk. Men hvad hedder det? Det må vi få til. Men prøv lige at se, det er helt vildt. Altså, jeg bruger ikke rigtig den her poop-station, jeg ellers har lavet. Den bruger jeg ikke rigtig mere, fordi de giver simpelthen så meget fertilizer til de her biler. Og hvis vi så får et par stykker mere, så har vi vist rigeligt. Så giver de også olie, og det er faktisk mega fedt. Så det kan vi lige løbe ned og lægge på plads. Men det her afsnit, det skal jo ikke kun handle om, at jeg løber rundt og bryder op efter de sidste dage. Selvom det selvfølgelig også er rart at få gjort det. Det var ikke det, jeg skal lige vende mig til. Ja, den er ikke helt rød, synes jeg. Eller også er det bare mig, der ikke lige ser over. Nej, simpelthen den kommer først, og det skal lige, og det skal, ja. Der er nogle gange, der skal lige vende mig til det. Det er super fint det her, men jeg har ikke lige helt vendt mig til det her system, fordi det er lidt anderledes, end det jeg har været vant til. Bingo banko. Vi kan se, at vi har nogle redskaber, der ikke er malet. Det er sådan lidt, hvor vi lige skulle gøre det. Sådan der, og så skal du dernede. Sådan der. Og jeg mangler mit svær, og det er fordi, jeg kan ikke lave svær. Jeg tror, det er Magluft, der kan lave svær, faktisk. Jeg ved ikke, om der er nogen af de andre, kan sikkert også, men det er Magluft. Der kan lave svær. Skal vi lige få noget farve på her igen? Hvordan er det? Har vi den røde? Det kan jeg ikke huske. Ja, det tror jeg. Sådan der.
Sådan der, ikke? Jo. Og så skal jeg lige se en gang. Så får vi malet den. Jeg skal snart lave noget mere maling, kan jeg se. Den der skulle være rød i hvert fald, det kan jeg huske. Og den skal jo ikke være rød, vel? Den der kan være rød. Så maler vi den. Og den. Og hvad var det så for en? Den der er sort. Sådan der. Og vi har ikke noget i den der, og den der, og den der. Og vi mangler geværet også. Den der, nej, den skal være sort. Toren skal være sort. Den der skal være sort. Så siger vi 5'eren, sort og 3'eren. Sådan der. Så har vi fået malet. Så skal vi godt lige lægge her på plads igen. Og så er det faktisk smukt. Der var lige en ting, som jeg tænkte på. Der er en ting, vi skal have lavet en ting. Skal I se her. Jeg skal bruge en hane. Har vi det? Det har vi. Har vi en af det her. Og så skal jeg bruge nogle gulve faktisk. Stengulve. Stengulve. Dem har vi her. Jeg tager dem alle sammen med. Jeg ved, jeg skal ikke bruge dem alle sammen, men det betyder ikke så meget. Sådan der. Og nej, det kan godt være, at jeg i virkeligheden måske skulle have ventet det. Men svik. Hvad ved du? Hvad er det, du vil? Det er fordi, at vi er gået i gang med at brygge øl herinde. Men ja, det her, det fungerer ikke. Og det, der ikke fungerer, det er, at ja, vi har de første to øl-ting her. Men det, der ikke fungerer herinde, det er, at den vil simpelthen ikke... den her kan vi godt fjerne. De vil simpelthen ikke tage vand. Selvom der er vand i den her, så vil den ikke alligevel. Det er... Vi tager bare alt for inventory. Kan vi ikke det? Nå, nej, det kan vi ikke. Nej, ved du hvad? Jeg får lige tømt de her tønder her, og lige for, så er jeg tilbage lige om et øjeblik. Så er jeg tilbage igen. Jeg har fjernet tønderne, jeg har også fjernet nogle rørene, og så har jeg sat en hane på, for vi har jo de her tre tanke stående derude. Måden vi kan lave øl på, er ved simpelthen at bruge nogle glaskanner. De her vi bruger som vanddunke. Så kan vi på den måde kan vi fylde øltønderne op. Så vi har noget, og der er jo ikke mere plads derinde, det ved jeg jo godt. Altså, hvorfor? Krystaller. Silika. Der. Metal. Og så cement lige. Det er der. Den står nemlig sådan lidt spøjst. Sådan der. Og I kan se, at jeg har fået to lige. Jeg fik lige på øl ud. Jeg lægger træet over på dig. Og fik jeg level ud af det? Fedt. Men hvad skal vi bruge det på efterhånden? Vægt har jeg 350 af. Det gider jeg ikke at bruge mere på. Movement speed. Det tror jeg faktisk, jeg begynder at bruge en lille smule mere på. For jeg kunne godt bruge det på liv også, men 350... Det er okay. Nu tager vi lige og smider dig over der. Og... Ja, 3 derovre. Hvorfor? Svik. Nej, jeg rydder op. Nu går vi ned, og så sætter vi de her øltønder her, og så laver jeg finesserne til sidst, tror jeg. Og så bliver det mega langt afsnit, fordi planen er også, at vi skal på tur i dag. Vi skal afsted sammen med Folks Games. Det har vi aftalt. Han er jo en teenager, så han skal... Eller, det ved jeg ikke, man er. Men han er... Han kan godt lide at sove længe. Han er ikke op, ligesom mig. Så... Og det skal han have lov til. Men... jeg venter lidt på, at han... Kan vi sætte dem anderledes måske? Skal vi ikke sætte dem sådan her? Det synes jeg da, vi skal. Sådan der. Øj, min mave er rummet. Jeg tror, den gerne vil have noget mere at spise nu. Sådan der. Så er der 3 tønder. Og vi har vand med hånden til at fylde op. Så skal vi have et lille skab til at have de her glas i. Og så kan vi da lige gå op og... Vi kan da godt lige... på de første øl her ind i baren, fordi vi har da de første øl til baren nu, sådan der, vi skulle da have proppet noget af det andet ned i tønder. Ved I hvad?
jeg gør lige det sidste færdigt derinde. Får sat den sidste kiste op og får fyldt noget af de her tønder og alt det der frække der. Så vender jeg tilbage, når jeg mødes med Focus Games, og vi skal på tur. Så vi ses lige om lidt. Nå, men se her. Er det kronen, det her? Hallo? Er det... Halløj. Hej, Svig. Hej, Focus Game. Er du krofader her? Ja, jeg har ikke rigtig, fundet noget, der kan afløse mig endnu. Oh, okay. og det var meningen, at jeg ville have haft en app til at stå herinde, men det glemte jeg, og så fik jeg bygget, så skal jeg til at rive det ned og sådan noget her. Men det her, det er min kro, jeg tænder lige for hyggen tak. Her, ikke? Ja. Og her kan man faktisk komme og få sig et lille værelse. Jeg har små værelser, man kan overnatte i her. Ej, hvor dejligt. Ja. Men det er du garanteret lige glad med, i hvert fald første omgang. Hov, jeg skal lige se en gang. Ej, jeg kunne da godt lige tænke mig sådan det røde her, hvis jeg skal have et. Ja, det er også det store. Det store ja. Værelse. Er den lås? Nej, jeg tror, kan du ikke komme ind i det blå skab? Jo. Ja, så er der lige... Så er der lige en øl. Sætte os ned ved et af bordene her. Det har krofatter. Det har jeg tid til i dag. Der er ikke så mange gæster. Så skål og velkommen. Tak. Og lige få en god bajer her. Hold op, den er en stærk en. Ja, det er, vi laver kun god øl her. Det er hjemmebrygget, du. Ja. Nede i vores hemmelige ølkælder. Men jeg har jo inviteret dig. Ja, det har du faktisk. Men nu vil jeg jo gerne ind og også lige besøge kronen her. Men det var faktisk ikke planen, at vi skulle mødes her, var det? Nej, vi skal på huletur. Ja, det er nemlig rigtigt. Du er jo ny i det her ark, og du ved sikkert slet ikke, hvis du kan stå op, jeg ved ikke, om du kan gå. Det tager heldigvis ikke så lang tid, før man bliver. Jeg er meget fuld endnu. Ja, det er jeg også. Ej, det er ikke godt, det her. Jeg bliver nødt til lige at gå og lægge mig, Svig. Ja, men så går du bare ind og lægger dig, og så tror jeg bare, vi vender tilbage, når du er blevet ædru, ikke? Ja, lad os gøre det. Ja, det er jeg godt. Lægger mig lige her. Vi ses om lidt. Jeg ved ikke helt, om man kan sige, det er tømmermænd, eller hvad det er. Svig, er du her? Ja, jeg er stadigvæk. det var helt galt. Det var men, godt nok en stærk øl. Ja, det er en god øl, og nu er vi helt grønne. Kan du se det? Ja, vi har det ikke godt. Men prøv at se det, der står her. Det er en artefakt. Okay. Og der er 8 forskellige spil, så vidt jeg husker af dem. Og, det er sådan en drageklon. Ja, det er sådan lidt forskelligt, hvad det er. Den hedder et eller andet... Jeg kan sgu ikke... Hvad hedder den her? Hvad er det nu, den hedder? Det er Artifact of the Skylord, den der. Okay, Artifact of the Skylord. Ja. Og hvis man har alle 8 af dem, og så nogle forskellige ting, som de forskellige dyr dropper, så kan man summe nogle forskellige bosser og kæmpe mod dem. Men jeg har en. Ja, jeg synes, den er flot. Ja, det er faktisk virkelig flot. Ja, de ser vildt godt ud, om natten, hvis man har dem sådan flere stående af dem, så det ser ret godt ud. Ja, den ser virkelig godt ud. Men skulle ikke prøve at se, om vi ikke kunne skaffe os et par stykker mere? Jo. Men nu er det jo dig her, der kender vejen. Ja, og der var noget med, at du skulle have lov til at låne. Prøv at komme med her. Vi går lige herom. Du skulle have et glas med. Nej, skulle du ikke bruge noget til at drikke af? Jo, lige præcis. Kan du ikke åbne boksen der? Jeg har jo faktisk en jar. For det altså, jeg har jo glas. Ja, og så der er vandhagen. Jeg kan bare skylle under vandhagen. Ja, det kan du. Hvorhen har du en vandhane? Det har jeg herovre. Hvor er du henne nu? Hvor blev du af? Jeg er faret vildt i byen. Okay. Jeg er om bagved her, er det her? Nej, jeg kom om på forsiden af kronen igen. Okay. Der. Herovre. Her. Foran mig. Det hele er blot, så det er sådan lidt... Fordi vi er alliance her jo. Ja. Men her foran mig, der er vandhanen. Og der? Ja. Ej, den er god. Sådan. Du skal trykke F eller E, og så putte din drikkefætter ind i. Ah, okay. Vi putter drikkefætterne ind. Ja. Sådan der. Bliver den helt fyldt op, eller er den bare sådan næsten? Det kan godt være, at den ikke kan blive helt fyldt op nu, fordi du havde taget en tår af den først. Der normalt så passer med, at du kan fylde den helt op. Okay, men den er næsten fyldt op, så det er fint. Så er der til en tår mere. Men hvis du hopper op og tager din fugl, så hopper jeg op på min fugl, og så skal vi afsted. Ja. Skal vi ikke sige, at vi ses, når vi kommer over til vulkanøen, for vi skal over til vulkanøen? Ja, lad os gøre det. Ja, vi har en lille vej derovre. Vi ses lige om lidt.
Så er vi kommet frem her til vulkanøen og indgangen til grotten. Ja. Vi kan lige dreje rundt, så folk kan se, hvor det er, vi er henne. Fordi det er faktisk ikke så svært at finde den. Og nu skal vi herind og se, om vi kan få artifacts til både dig og mig. Og måske noget loot også. Men lootene, det plejer bare at være så dårligt. Men vi flyver stille og roligt ind. Og så ser vi, hvordan der er ved. Mine seere, de kender godt stedet her, fordi at, jeg har været her før, hvor det gik rigtig galt. Hvor jeg troede, at jeg kunne flyve herinde. Og så kunne jeg ikke, og så mistede jeg en quest. Det er fordi det er en setting, vi har slået til, at vi kan. Man kan ikke som udgangspunkt. Nå, okay. Så er det ikke meningen. Altså, så skal man gå herind. Ja, okay. Ja, det lyder farligt. Okay. Så skal man være nogle stykker i hvert fald. Så. Ja, lige nu er det er ikke sådan umiddelbart specielt farligt. Nej, det er det heller ikke, når vi er oppe på fugl. Men prøv at lægge mærke til, hvad der er nede på jorden, når det er, vi kommer lidt længere frem. Ja, men også hvor mange mobs der er. Der er rimelig mange mobs. Er det? Så ja. Vi skal ned her. Er det normale mobs, eller hvad? Ja, det er. Ja, det er heldigvis kun normalt. Det er kun for op til level 150, men... Er det der mobs nede på nu? Ja, det er det. Det er da ikke sådan nogle normale... Jo, det er hule mobs. Det er edderkopper, ja. Og... Du skal passe på det der 1000 ben der, fordi de spytter og smadrer dit armer. De er... Okay. Så du skal ikke alt for tæt på dem. Men det er sådan nogle, der er i. Det er mobs, der er i huler. Det er lidt anderledes end udenfor mobs. Ja. Men det lyder interessant. Det lyder faktisk spændende. Ja. Kan du tæmme dem? Ja, det kan du. Nå. Jamen, hvad venter vi på, Svig? det bliver ikke i dag. Det bliver ikke i dag. Men vi ser lige, om vi kan få øje på noget herinde. Det var ud over det her, folks, det var her, at jeg mistede, det var her, jeg fløj ud med min questle, og så, så blev jeg dismounted, og så kunne jeg jo ikke få lov til at flyve på den igen, og så måtte jeg hoppe ned i lavaen og dø, og så havde jeg ved en fejl fået min kaptajn dødsnæb med ind, og det var en katastrofe. Og den døde? Den er faktisk, men den redder jeg faktisk i en episode noget langt senere, redder jeg den faktisk, så... Så det, jeg har kaptajn dødsnæb igen. Prøv lige at se, hvor mange der ligger her. Det er helt vildt. Men nu skal jeg lige prøve at se en gang. De ser ikke særlig venlige ud. Altså, de ser farverne ser lidt underlige ud. Prøv at se. Nu har jeg fået agro på dem. Prøv at se, hvad der sker nu. Ja. Nå. Yeah. Goodbye, dear friends. Ja. Sådan kan man hurtigt rydde et område. Ja, det må jeg nok sige. De er ikke så kloge. Nej, det er de altså ikke. Det er ikke de skarpeste. Det er ikke de skarpeste knive i skuffen. Nej, det er det ikke. Vi skal holde øje med vores vand, fordi der er mega monster varmt derinde. Så jeg har faktisk ikke mistet noget derinde. Nej, men derfor skal vi stadigvæk lige være opmærksom på det. Men vi flyver, jeg tror vi skal jeg tror vi skal herind. Vi flyver herind. Jeg er ikke været så langt før, men jeg har hørt at der skulle være to artefakter herinde. Og måske er to artefakter. Og her er der i hvert fald noget loot, kan jeg se. Hvorfor, eller eller andet. Der. Okay, det virker farligt at gå ned og tage nu. Ja, det gør det. Lidt, måske. Er det ikke sådan lige... Hvis du går derned, og du bliver bidt af den der skorpion der, så tror jeg ikke, der er meget svigt tilbage. Slanger. Er de efter mig? Ind for væggen. Nej, der kommer slanger ind for væggen. Ej, hvor sneaky. De gemmer sig inde i væggen. De kan være sneaky, okay. Det kan vi andre også. Sagen er, Svig, hvis du går... Nu er der jo tre slanger, fire slanger. Vi skal lige have lukket dem lidt væk. Slanger, kom så. Kom med her. Der kommer tre slanger nu. Pas på. Tre slanger på vej mod dig. Og lidt højere op. Ja. Jeg er bare bange for, at du dør, og jeg står alene herinde. Nå. Ja, kommer de? Ja. Ja, der er stadig lige sådan et par dudes herovre. Tre dudes. Hey dudes. Der var BRB. Ja, de mister. Jeg mister akro på dem. De hopper ikke med ud over kanten. Nej. Hvor kom der en? Der kom den ene der. Kom så, Skorpi. Der var en skorpion. Ja, det er jo... Tænk nu, hvis det er et... fuldstændig vanvittige ting, der er inde i den der loot crate. Normalt er det noget virkelig skrammel. Jamen, vi skal have den. Vi skal da i hvert fald gøre et forsøg. Jamen, jeg ved ikke helt om, men bare, man kan jo ikke bare flytte ned og så tage den, fordi så... Det er i hvert fald risky. Kan man sige, ikke? Jo.
Og jeg mister faktisk en lille smule liv på grund af varmen, men ikke meget. Heldigvis har vi begge to godt med liv, så er vi ikke så presset. Ja. Og der røg noget af det ned i hvert fald. Der ligger stadig fire slanger tæt på, og to, nej, en bille. Det er sådan meget tæt på, hvis du kommer sådan herover. Du er simpelthen gået ud for at gå. Ja, bare træk sådan noget. Ja, det er for, hvis, når jeg lander, så får jeg akro. De akroer mig ikke, før jeg ligesom er landet. Du kan bare lave det samme trick med dem der, du er dernede med. Så land et lille stykke fra dem, så de får akro på dig, og så flyver du bare herud. Ja, det er noget mere, så dem der, du har nu, ikke går i... Ja, det er bare roligt. De vil gerne have fat i mig. Det fik de ikke. Fuldstændig... Altså bros. Fup og svind. Nu trækker jeg dem. Ja. Gør jeg, ikke? Jo. Vi skal bare have det ryddet på den måde her, ikke? Ja. Fordi... Ja. Men Jeg tager de sidste, der er hernede. Nej, svig person. Ja, jeg har set det. Ja, de holder op med at komme mig. Ja. Lige pludselig. Det... Hold da, det var mærkelig vinkel. Kan du trække dem? Ja, men jeg trækker, så kan du bare gå ned og loot dernede. Du kan bare gå ned og land. Der er stadig mange dernede, synes jeg. Men ja, jeg prøver lige her. Du har trækket dem et godt stykke væk, men det er også det der med, kan du huske, der var slanger i væggen? Ja, men jeg tror, vi har fået slangerne ud af væggen. Ja, jeg tror... træk dem lidt mere. Ja, men der er stadig to kæmpeæderkopper. Er det et problem? Ja, du kan tage en af kæmpeæderkopperne op og slå ihjel. Du samler bare med fuglen og slår den ihjel. De er jo ikke farlige. Det er jo mere slangerne, der er sådan lidt... Shit. Det er godt, du skal... Det gør ikke noget, hvis du har lidt kriller i maven. Det gør ikke noget, hvis der er lidt spænding på. Ja, jeg er lidt nervøs, som jeg mener. Ja, det er det, der gør spillet værd at spille. Smider den altså bare ud over. Nå, jamen, det kan du også godt. Den er jo kun level 15. Hvad fanden? Ja. Jamen, du er lidt af... Er du ikke lidt af en kylling? Jo, det er jeg faktisk. Hvad så? Ja, jeg er lidt en kylling. Ja, det er jeg. Får meget hurtigt choks. Det var fordi, den der æderkop, den lige sprang sådan helt vildt højt i luften. Og sådan efter mig. Så blev det lidt bange. Har du styr på nu? Nu lander jeg, eller hvad? Ja, det tror jeg. Må ikke jeg har deres opmærksomhed nu? Så du lander bare... Nej, det har du godt nok ikke. De ser mig som et godt måltid. Det gør de da overhovedet ikke. Prøv se nu. Se. Oh. Se. Jeg har et godt måltid for dem. Så vi lige smide dem lidt ud over. Hvis nu vi lige trækker vennerne herover. Kom så, bros. Væk fra artefakten. Jamen ja, hvor meget er det, der ligger i den der, hvis nu vi skulle se det sådan? Jamen det ved jeg ikke. Nogle gange er det virkelig skød, og nogle gange kan det måske være meget godt. Ah, det var en 135 den her. Den dropper vi. Så den ikke lander om mig. Jamen hvis der er noget jeg hader, så er det slanger ud af. Jamen nu går ikke ud fra en lande oven på dig, for jeg går ikke ud fra at du er så dum, så du flyver under mig. Ja, det er pænt trist. Nu lander jeg. Ja, det gør du bare. Sådan der. Så holder jeg... der er en dung beetle her. Jeg bliver bidt af, der er nogle boots. Ja, du tager bare, så ser vi, kan vi altid se på det bagefter. Det er virkelig dårligt. Vil du høre, hvad der er? Ja. Ja, blueprint. Hide boots. Åh, fedt. Hvis du fandt det, by the way. Nå, vi flyver op af her. Ja, men det er typisk, at det er sådan noget crap. Men man kan jo godt være heldig, som du siger. Ja, man kan, men jeg har ikke været heldig endnu. Men man kan, man skulle kunne. Og hvis du lægger mærke til det, så er der også dunk beetles her, og hvis du ikke har nogen af dem, så skal du have nogen af dem. Dunk beetles? Nå, dem der? Ja. Dem tæmmer man med poop. Okay, og hvad kan jeg bruge dem til? Ja, så kan du fodre med poop, og så laver de gødning og olie til dig. Ej, hvor nice. Jeg tror, vi har 5 eller sådan noget i min base, det er... Har du ikke bare flået ind, og så taget dem med hjem? Ja, så har vi taget dem med hjem. Der er også en episode, hvor jeg tæmmer en. Så kan du, den kan du eventuelt se, så kan du se, hvordan man gør. Jeg vil gerne lige se, hvordan den virker. Men der er sager her, vi skal have fat i. Ja, det er der, og ved du hvad, de ligger rigtig godt, de der sager. Så kan vi lige trække vores venner ud over her. Er de levende, dem der? Hallo? Ja. Er det der? Ja. De virker ikke særlig levende. Fik jeg dem ikke med, eller hvad? Nej.
Spørgsmålet er, hvor du er. Nu kommer den her. Jeg fik med. Ej, den spytter. Åh, det var tæt på. Kan du ikke lige have sagt, at den er en spytte-ting, den der? Var det den, der spyttede det? Ja. Det var sådan et, nå. Den spytter der bare på mig, hvis det er det. Og det er... Det er et, så... Hvordan ser det ud? Har vi fået... Hvor meget er der tilbage der? Der er to. De ætser dit, de smadrer dit armor. Altså, det er et skoddyr, men det er super effektivt i PvP. Kan man tæmme den? Ja, det kan man. Jeg har ikke selv tæmmet. Den har jeg ikke selv tæmmet, for jeg gad ikke... De kom så sent i sidste sæson, så... Og nu har du akku på dem. Men det var fint, jeg ville have dem ud over. Ja, men det er fint nok. Godt. Jamen, jeg tror... Der er en til. Har du ikke fået dem alle sammen med ned? Den gad ikke ned, den her. Går du ned? Ah, den har du styr på. Ja, den er nede. Du tager den der. Ja, men jeg tror, det er artefakten, den her. Er det? Ja, det tror jeg. Ja, det er det. Og Den kommer igen. Vi skal bare lige vente. Okay. Jamen, det lyder godt, fordi vi vil gerne have en begge to. Jo. Jeg plejer faktisk at tage to til mig selv, men det gider jeg ikke i dag. Men skal vi ikke sige, at vi er tilbage, når vi har fået en til dig også? Jo, lad os gøre det. Yes, så har jeg altså også lige fået min mulighed for at få sådan en her. Ja, og den ja. Er sej. Det er jo en, der og... står armor. Ej, den er fed. Ja, det er... The Artifact of the Strong. Ja, det viser bare, at Svig og jeg, vi er de stærkeste her på serveren. Ja. Mm. Ja, eller noget. Eller noget i den stil. Men der skulle være en mere herinde. Der skulle være et artefakt mere. Jeg tror, vi skal herover med de her buer. Men det bliver sådan lidt... jeg ved det ikke helt. Jeg ved ikke helt, hvor vi skal hen. Men jeg har i hvert fald fået stamina på min fugl. Det er aldrig helt tosset. Vi kan da ikke komme videre her, kan vi? Der er en dør der. Kan du, har du et magisk trick for at åbne den? Nej, det har jeg ikke. Dang. Men du siger, der skal være en til. Der er en mere herinde. Der er to artefakter. Jeg har på et tidspunkt set en film herinde fra. Okay, så det kan godt være, at vi skal sådan tilbage af. Ja, det kan godt være. Jeg glemmer den. Ja, men det kan sagtens være noget nede ved lavaen eller noget, vi skal flyve igennem. Jeg flyver lige hernede under. Jeg flyver lige med ned. Det er godt nok et flot sted der. Ja, der er noget. Her er vi gået. Nej, men det var mere, om der var et eller andet, du ved. Okay. Ja, eller en dør til et eller andet sted. Men det ser ikke. Eller port, eller gang, eller et eller andet. Der er ikke mere herinde. Sikkert. Hvad med hernede i bunden? Jamen, hvis du nu kommer op, fløj du efter mig? Nej, jeg har valgt at flyve meget til på lavaen. Ja. Ja, nu er jeg ja. Jeg tror, det er heroppe, det sådan her. Jeg tror... Det er artefakten, vi lige har taget. Nej, det er vi enige om. Ja, yes. Ja. Og derovre, der kommer vi ikke videre, så vi skal den anden vej her. Ja. Det er den her vej. Der er en ny artefakt, ikke? Ja, men jeg har to. Jeg kan ikke have mere nu. Men du må gerne. Ja. Vil du have den anden? Vil du have to også, eller noget? Nu er den jo... Nu står den jo lige foran mig, så kan jeg altså ikke lade være. Nej, det er fint. Jeg fortsætter den her vej for at se, om jeg kan finde en anden. Jeg tager den. Ja, det kan du ikke. Du skal lægge den, du har på fuglen. Du kan kun have en på dig ad gangen, det er derfor. Ej, og så kan man lægge en på fuglen, og så kan du tage den der. Okay, jamen det er jo, tænker jeg, det er, yes. Jamen så tager vi lige sådan en dejlig en. Så har vi to, altså så bliver min base bare sej. Ja. Tror jeg. Ja, jeg fik det grimt nu, altså. Så den kan ja, jeg ved ikke, om din base kan blive sej, men... jamen det er jo lige det, ikke? Altså. ja. Mit plads, det er bare en stor firkant, så kører det. Så kører det, ja. Jamen, sådan er det. Når man spiller lidt Minecraft, så bliver du bare så fascineret af det der firkanter. Her er der ikke mere. Det irriterer mig lidt. Det kan godt være, at vi må se i øjnene, at det ikke er i dag, vi finder den anden. Måske. Jeg tror, jeg har en idé om, hvor vi skal hen. Men vi... Jo, vi kan godt, det vil sige, ja. Vi kan godt holde to forskellige. Åh, altså. Der er du. Ja, ja, det kan vi sagtens. Kommer du med? Ja, jeg tror, jeg er med. Vi skal herover, tror jeg. Du skal huske på, jeg kigger mig jo godt omkring, fordi jamen, det er jeg har aldrig også... været herinde før. Jeg synes, det er virkelig spændende at være herinde, faktisk. Jamen, jeg har faktisk heller ikke været her før, så... Nå, jamen, det er jo bare dejligt. Så det er også en first timer for mig.
Sådan. Jeg er ret sikker på, at det er herinde, vi finder noget mere artefakt. Det tror jeg muligvis godt, vi kan regne med. Ja, jamen, det er det. Det kan vi regne med. Det, kan det vi er med. Det. Det er helt stensikkert. Ej, prøv at se det der lys der. Ej! Ja. Hvad? What? Hvad skete der? Jeg er ude. Er du ude? Jeg er udenfor. Kan du komme ind igen? Altså, er ja, det... Jeg er, er du udenfor. Som i, du er blevet teleporteret ud, eller som at du kom til at flyve ind i væggen, og så kom den vej ud? Fordi de... jeg fløj op i loftet, og så... Woo! Ja, okay. Ved du, hvor... Kan du finde tilbage igen, så? Ja, det regner lidt. Eller... Okay. Det er ikke sådan, at man tager Focus Games med på tur, så kan det godt gå lidt galt. Skal vi ikke sige, at vi er tilbage, når vi har fået ham ind i hulen igen? Jo. Og det er nok ikke lige om et øjeblik, men for jer bliver det. Det er bare lige sådan om 3 timer, du. Vi er tilbage igen. Det er lykkedes at få Focus Games ind i hulen igen, og han har lovet ikke at flyve ud gennem loftet mere. Ja, det var bare for, så vi ligesom kender nogle nye vinkler. Ja. Fordi... Så det er ikke et rigtigt eventyr, før vi har prøvet alt. Nej, det er okay. Det er, vi er på en udforskningsekspedition, så... Ja. Så... Hvis, og, nu ved I det, hvis I gerne vil hurtigt ud, så er det bare op igennem loftet. Ja, lige her, men det er jo fordi, at det er en fejl i spillet, og dem er der altså nogle stykker af. Jeg havde også den samme fejl oppe i en anden hule, jeg var i, så... Der var det bare væggen. Men der kunne man ikke komme helt ud, faktisk. Jeg tror måske godt også, man kan gøre det her. Så... Kunne du se sådan noget lys igennem væggen, da du var... Da du kunne gå igennem væggen? Det kan jeg ikke huske. Okay. Det er jo det er mindst 2 dage siden, altså det kan jeg da ikke huske. Løbsvig. Ej, lige nu, der er jeg jo i gang med at optage til, at jeg skal på ferie. Der har vi arenaen herinde, det er rigtigt. Det er svært at huske så meget, når man optager meget. Så man optager afsindelig mange episoder lige i øjeblikket. Rigtig meget YouTube-video. Og det er rigtigt, det her er et af de her steder, hvor man kan summon, og der har vi artefakten deroppe i midten af arenaen. Det er her, man kan få de her bosser ind. Nå, er det lige meget. Her? Ja, det er sådan, der er en arena her. Kan du ikke se det? Jeg har jo egentlig sådan tænkt mig lidt sådan, det der her, vi skal have. Vi skal da have en bokseturnering her også. Jamen, det er fint. Det har du bare. Jeg vil gerne have en bokseturnering her. Det skal du være med dig. Jeg inviterer dig til en kamp lige nu her og her. Ja. Ja. Men i stedet for det, kunne du så måske hjælpe mig at få ryddet området? Ja, okay, ja, det kan jeg godt. Så kan vi bokse bagefter. God ja, idé. Ja, god idé. Hvad har du i melee damage? Cirka... Ja, hvad har jeg? Nu skal jeg lige kigge for dig. Den er på... Jeg skulle lige til at trykke på i, så det var godt, at jeg ikke trykkede der. Ja. Den er på 202. Der, pas på, der er skud. Der er skud. Ja. Hvad er din på? Der er lige en edderkop, der er svigt. Pas på. Ja, jeg ved det godt. Jeg prøver bare at redde dig. Ja. Jeg har den. Fint. Det er fordi, jeg var sad fast. Den havde fanget mig i sit net. Det er første gang, jeg prøvede det. Ja, det er farligt. Ja, den var godt skjult. Ja, der er ikke flere nu. Jeg tror faktisk, at vi er home free nu. Ja, vi kan. Nu skal du ikke skumme ud. Skal jeg tage den her? Eller tager du den? Hvad var det for en? Var det også armor? Nej, det er en anden en. Det er, skal se en gang. Det er Artifact of the Massive. Nå, det var det der boksning, du må udskrive. Jeg blev bare lige lidt koncentreret. Ja, du sagde, du havde hvad? 100... Ingenting? 200. Ja, det passer så ikke. Så det passer ikke? Det tror jeg ikke på. Jeg har da 200% damage med den her fugl. Nå, men det er sgu da ikke din fugl, jeg taler om. Det er dig. Nå, okay. Du skal trykke på I. Du sagde det, at du spurgte, hvad min fugl havde. Nej, jeg sagde, hvad har du i melee damage? 110. Okay, så vil du tabe boksekampen. Nej, det vil jeg jo ikke, fordi jeg må bruge min fugl. Det må du ikke. Nå, okay. Så er det jo ikke en boksekamp, så er det jo... Så er det jo, du kan jo ikke slå mig ud med... En boksekamp, hvor man må nive hinanden. Okay. Ja. Men man kan ikke slå nogen ud med en fugl. Nå, det mener du ikke. Nej, man kan slå nogen ihjel, men du kan ikke slå ud. Sådan. Vil du have den der så?
Det vil jeg meget gerne. Nå, men skal vi ikke sige, at vi får samlet alle de artifacts, vi har lyst til? Jeg skal have en mere, og så er vi tilbage. Så tror jeg bare, vi tager ud herfra, for vi har faktisk set det, vi skulle. Og så er vi tilbage, når vi kommer hjem til min base. Skal vi ikke sige det? Jamen, vi skal lige... Ja, jamen, det, du, der, med mindre, der sker noget vanvittigt spændende, selvfølgelig, fordi så... Det kan jo godt være lige pludselig, at jeg, fordi ja. Nu ved jeg godt, hvordan det er med mig. Det kan jo godt være, at jeg kommer til at trykke på E og lige lander ned, og så Svikan skal redde mig. Ja, så skal jeg nok love, at det filmer vi. Men ellers så ses vi hjemme i basen lige om lidt. Lige om lidt. Og jeg er tilbage igen og hjemme i basen, og jeg har lige bygget et par af de her trophy mounts der, og fået sat vores nye seje artifacts op. Så nu har vi 3 ud af 8. Og det var ikke så længe, før vi måske kan summon et eller andet, men det er ikke så nemt at få fat i alle artefakterne. Der er faktisk nogle af dem, hvor man ikke bare kan flyve hen og så lige samle dem op, hvor man rent faktisk skal være en hold og ned på jorden og kæmpe. Og dem skal vi selvfølgelig også have fat i, men det bliver ikke lige nu. Tusind tak, fordi du så med. Jeg håber, du kunne lide episoden. Husk at smide et like, hvis du kunne lide den. Og skriv gerne en kommentar, hvis du har et eller andet kommentar, og så skal jeg kigge lidt på jeres forslag til, hvad kronen skal hedde. De er kommet, jeg har glemt det. Det blev ikke i den her episode. Næste episode, der må vi huske det. Og ellers, så bare have en helt fantastisk dag, og så ses vi bare herinde i Arken. Hej hej.